Lige lidt trender, som vi ser vigtige på møbel og design også. Det lyse træ, ja, der må man sige, det går stort set bare en vej, og det er op, mens det mørke træ går nedover. Og det er altså ikke bare en skandinavisk tendens, det er også noget, vi ser på de internationale markeder nu, at det lyse træ dominerer mere og mere. Vi ser også, at klassikere genopstår, hvor man jo egentlig lidt kan sige, at det er jo en trend, vi har set på det skandinaviske marked nu i nogle år, men nu begynder det så også at brede sig lidt ud på de internationale markeder. Det, jeg tror, der er det nye, det er, at når man taler klassikere genopstår, så er det ikke bare tro kopier af møbeldesign fra 5. til 6. til 70-tallet, så er det, at vi tager de bedste designelementer fra den tid og giver det en ny twist, netop spænder elastikken ud over møbelklassikere. Vi ser også, at hele det pastelfarvede univers, altså de her lyse, sarte, dusede farver, det går stort set også bare en vej, det er op. Hånd i hånd med det lyse træ ser vi pastelfarverne dominere vældig mye, og det kommer de også til i fremtiden. Så ser vi alt det her med metal, shimmer. Det går egentlig også bare en vej, og det er opover. Vi får mere og mere metal ind i overflader og materialer. Og der må man sige, det er ikke noget som bare en sæson, det er mange sæsoner frem, at vi jobber med shimmer, og det kan være metal, det kan være skinnende, glitrende overflader, anvendes på alle farver, og det er altså et redskab til at skabe kommercielle chancer inden for mode. Den her brune, dusede, cremefarvede, som vi ser det i møblerne her, og alting tyder på, at den også vil være en kommercielt stærk farve de næste 2-3 årene frem i hvert fald. Selvom vi synes, vi har set den meget, så er den så stor, at den også kommer at fortsætte. Vi ser også, at der kommer noget neon, de her kraftige farver ind. Jeg tror aldrig, det kommer at blive kæmpestort på det skandinaviske marked, men man kan jobbe med det. Man kan tage elementer ind i små elementer, hvor man bruger de her neonkraftige farver for at skabe noget fornyelse og noget anderledes. Og så ser vi også det her med, at vi begynder at gå lidt mere ind med full color. Altså vi får flere og flere produkter ind i boligen og på kontorer med masser af farver.